Gamle dreng. Dem der kender mig kalder mig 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 gamle. Ey jo, det er svært at blive voksen, bare spørg Krumme. Jeg har været ud og ramte bunden ligesom Michael Strunge. Har fået at vide det på tide, at jeg fik en unge. Men mine lunger har mig løs som en lille tromme. Ey yo, alle de hurtige nummer, de blev droppet for sættet. Jeg er ligesom Benjamin Button som Bette, de siger Gamle dreng. gider ikke engang at gokke raketten, men ligner stadigvæk en fucker på 19, de siger Gamle dreng. verdens ældste teenager som Chris Elliott. Burde finde mig selv et job i stedet for en tilfældig slut. Jeg kyssede en pige og kunne lide det. Lige indtil hun viste sit ID. Ja, jeg kan se. Igen, han spiser noget lækkert, men han er frisk. Det smager godt. Det kan han. Lad mig se. Nej, hvem er det der optager? Hej, han går bare sammen. Hvem er det der filmer? Sikke en røv. Det kan jeg se. Nej. Hvem kan se det? Nej, men han sætter sig ned og nyder de gode ben. Han nyder det. Så det nej, venstre. Hvad er dog det, han ser? Det er nede venstre. Jeg kan ikke... Nej. Nej, men... Han får øje på ham. Hvad er det, jeg ser? Han gør noget. Han råber. Han råber. Nej. Han flygter. Jamen, han er kommet hjem. Han er kommet hjem. Hvad? Altså, jeg har gået ind. Han er helt panisk. Han er bange. Ui. Nej. Ui. Nej, men hvem er det, der går ind i hans have? Nej. Jamen, han sover. Nej, han er vågen. Klokken er 9:30 om morgenen. Nej, hvad sker der? Han står og holder sig til hovedet. Sikke lam, der ligger der. Nej, hun er lækker. Hende okay, han står, han sidder, han tager sig til hovedet. Hvad sker der? Han tager telefonen. En besked? En besked fra hvem? Nej, hvad er det, der står? Jeg kan ikke læse det. Du er den næste. Nej, men det er ikke sandt. Nej, men han vil til flyver. Han skal forkæle konen. Det er det, han skal. Han skal forkæle. Ja, han skal have noget. Nej, han tager cyklen. Jamen for helvede. Hvad sker der? Jamen han cykler. Med morgenmad i hånden. Flyder han af. Han cykler. Hvem er det? Hvem er det, der går ved siden? Det er 2 kærestepar. Måske. Jamen, jeg er også spændt. Se nu læg muskler. Nej. Det er antistik. Det er ny antistik. Jeg kan mærke det. Hvad sker der nu? Stemning. Nej. Han cykler. Nej. Han bliver overfaldet. Det er ham. Lige i nødderne. Nej, au. Jamen, jeg kan kun sige au. Ja. Hvad sker der? Ja. Han går op. Han kaster kniv. Nej, rammer han. Nej, det var ikke ondt. Nej. Og den sidder i ryggen. Jamen, det var godt kastet. Attack, siger jeg bare. Nej. Jamen, han går til angreb. Self-defense. What the fuck? Oh my god. Han er død. Men det er det. Han er død. Ja. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. It's the one and only Digo Double G. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed
for the next episode. Eagle Double G. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast.